Hej, jeg hedder Sofia Manning. Velkommen til Flow 24. Det jeg gerne vil tale med dig om i dag er netop flow. For mig var flow en forhindring i starten af min karriere for snart mere end 20 år siden. Jeg havde nemlig for meget flow, der var rod i mit hoved. Jeg satte for mange ting i gang, der var for mange synergier. Og det var flow, det var bare flow ud over det hele. Så det, jeg gerne vil hjælpe dig med i dag, som måske kan genkende det, er, at for at føle rigtig connected flow på et sjæleligt plan, helt ind i hjertet, og have det hele med, det kræver, at du investerer den modsatte pol med ind, nemlig form. Ægte flow eksisterer ikke uden ægte form, og det er det, jeg kommer til at lære dig, hvordan du gør i dag, så det ikke behøver at blive en hovedbutik, men mere bliver dig, der er i kontrol af din skæbne, og skridt for skridt bevæger dig hen imod det liv, du virkelig ønsker at skabe. Velkommen til. Min egen drøm startede med stor frustration. Jeg var teenager og dybt, dybt forvirret over, om hvad jeg ville med mit liv, hvad jeg skulle, om jeg overhovedet var god nok, hvilket jeg helt sikkert troede, jeg ikke var, og hvad det dog alt sammen skulle føre til. Det gjorde, at jeg i nogle år kastede mig ud i selvudvikling, sad inde i boghandlerne og læste bøger, alle de bøger, jeg overhovedet kunne finde om et emne, som var så fjernt fra mit barndomshjem, at det næsten føles hemmeligt og farligt. Måske du kender det. En dag, da jeg var 21, skete der noget af det sørgeligste, der er sket i mit liv. Min elskede storebror, som på det tidspunkt var 28, blev indlagt på Rigshospitalet fra den ene dag til den anden, og vi anede ikke hvorfor. Han havde lige været afsted på en lang dykkerinstruktørrejse i Asien, og vi troede måske, at han havde en form for tropisk sygdom. Det viste sig, at det var slet ikke det, der var galt. En aften, lige efter at han var blevet indlagt, gik han pludselig i koma, og lidt senere ud på natten slukkede det simpelthen hans respirator, som han havde lagt i, fordi hans system var simpelthen gået ned. Han havde holdt op med at trække vejret. Vi prøvede med hjertemassage, men intet hjælp. Det startede mit livs største sorg og en kæmpe krise. Og samtidig startede det også en dyb desillusionering af, hvad verden er, hvad den ikke er, hvem jeg var og hvem jeg ikke var. Og på en måde begyndte jeg at tage mig selv langt mindre seriøst, end jeg havde gjort indtil da. Jeg begyndte at på mange måder slippe mit ego lidt og ikke tage mig selv så alvorligt. Indtil da havde jeg været lidt af en drama queen og lidt af et offer, men med hans død så indså jeg, at hvis vi kun er her så kort, og vi kan dø fra den ene dag til den anden, så det edderbukke mig om at være her fuldt ud, mens vi er her. Den her dybe sorg drev mig ud i et år, hvor jeg virkelig evaluerede mit liv fra scratch. Jeg tog alting op til og kiggede på det, og var sådan, skal det her være i mit liv? Er det vigtigt? Har jeg brug for det? Giver det mig noget? Understøtter det, hvem jeg gerne vil være? Den, jeg kan se, venter på mig ude i fremtiden. Langt de fleste ting viser sig ikke at understøtte den, jeg gerne vil være. Og derfor så besluttede jeg mig for at lede efter, hvad der kunne støtte mig i, hvem jeg gerne vil være. Det bragte mig for at gøre en lang historie kort til USA, hvor jeg endte med at arbejde i starten gratis, og så senere som fuldtidsuddannet coach, trænet af Tony Robbins himself i Californien. Jeg arbejdede der i 6 år på hans virksomhed i San Diego, hvor jeg blev internt trænet i coaching. Og det var også i de år, jeg skrev mit første bog, som endte med at blive en bestseller helt overraskende i Danmark, nemlig coaching-bogen her. Det at begive sig afsted, lige meget hvor du er lige nu, så kan det føles super overvældende, meget frygtindgydende og som noget, vi altid kan udskyde til den berømte næste mandag. Men det, jeg gerne vil hjælpe dig med i dag, det er at sætte en form på. Jeg vil gerne lære dig det, jeg lærer vores coaches hver eneste dag inde i Sofias Hus, når vi uddanner dem på højeste niveau overhovedet. Og det vil jeg gerne introducere dig for i dag, så du, der måske længes efter flow, men også nogle gange føler, at den overtager dig, at du simpelthen har for meget flow, og det flyder over, så du ikke kan få skabt dine drømme, fordi der er kaos i stedet for ro og orden. Jeg vil gerne give dig den model, som jeg bruger hver eneste dag til at coache mig selv og andre til at få form på flowet. Jeg håber, du kan bruge det. Du er velkommen til at tage kontakt og stille mig spørgsmål, hvis du har lyst til det. Jeg deler, og
Og skriv endelig ned og tage noter. Jeg deler simpelthen min coachingmodel, vores grundmodel i Sofias Hus, den vi træner coaches i. Og selvfølgelig i dag er det en introduktion, fordi vi er her ganske kort sammen, men jeg vil give dig alt, hvad jeg overhovedet kan, så du får allermest ud